Goddag. I denne præsentation vil vi gøre jer klogere på, hvad Newton-Raphsons metode går ud på, hvordan vi kan bevise dette, og eksempler på, hvor Newton-Raphsons metode tager fejl. Hvis vi nu har en ligning, vi ikke kan løse eksakt i hånden, så kan man tage Newton-Raphsons metode i brug. Dette går helt enkelt ud på at bestemme et nulpunkt for en funktion, der er et interval af differentiabel. Man benytter da en bestemt type af iteration. Når man bestemmer et vist tal med iteration, vil det sige, at man konstruerer en række tal, der nærmer sig den ønskede grænseværdi. Og i vores tilfælde så trækker vi en tangent tilhørende funktionens graf i punktet P0, x0, f af x0. Det vil altså sige, at vi har vores graf her, og vores funktion f. Så tager vi et punkt, gætter på et punkt på grafen, tegner da en tangent til dette punkt, der skærer x-aksen. Vi går igen op på grafen, tegner en ny tangent, kommer ned i x2 og får et nyt punkt, P2. Sådan fortsætter vi altså med at lave tangenter, indtil vi rammer vores nulpunkt. Og formlen for dette er Newton-Raphsons formel kan altså skrives således. Det bliver så sådan. Jamen det er fint nok, det kan vi godt til det sidste. Vi kan sagtens det med formler, men det var super godt dannet. Newton-Raphsons formel er defineret ved xn plus 1 er lige med xn minus f af xn divideret med f-mærke af xn. Og vi vil nu vise jer beviset for denne formel, og her tager vi udgangspunkt i tangentens ligning. Og da vi skal finde nulpunktet, så bliver vi altså nødt til at sætte den ligning lig 0. Derfor får vi altså 0 er lig dette. Derefter kan vi så af vores mål så få isoleret x, så vi sætter f af x0 på den anden side af ligningstegnet. Så hvis og kun hvis minus f af x0 er lig med f mærke af x0 gange x minus x0. Vi vil nu have dette på den anden side af lighedstegnet, så derfor siger vi endnu en gang, hvis og kun hvis. De er de minus f af x0 divideret med f mærke af x0 er lig x minus x0. Nu er vi jo tæt på, og vi skal bare have isoleret vores x. Derfor får vi altså, at når der er et minus tegn foran x0, så skal man jo ændre fortegnet, når man skal den over på den anden side af lighedstegnet. Så vi får altså x0 minus f af x0 divideret med f mærke af x0 er lig med x. Og vi har derfor fået bevist det ønskede. Yes. Og vi vil nu komme på 4 eksempler, hvor Newton-Raphsons metode ikke kan lade sig gøre. Og det første eksempel, det er, hvis vi har den her graf, som vi ser her, den her funktion, så kan det punkt, vi gætter på i starten, hvor vi starter med at gætte herop, hvor vi havde P0, hvis man gætter hernede, det kan man ikke, fordi der er tangenthældningen lige 0, fordi vi har et minima hernede. Det vil sige, at den her del af vores ligning vil give 0, og så dividerer vi med 0, og det må vi ikke gøre. I dette eksempel har vi en funktion, som ingen løsninger har, altså den skærer ikke i x-aksen. Hvis vi skal bruge Newton-Raphsons metode til at finde vores skæring i x-aksen, vil den lede efter en masse muligheder, men vil ikke kunne finde nogen, fordi der er ingen skæring i x-aksen her. Derfor kan man ikke bruge Newton-Raphsons metode på en funktion, der ikke skærer i x-aksen. I dette eksempel har vi at gøre med en funktion, der ikke er differentiabel. Vi kan se, at hvis det er, vi prøver at finde tangenten på den, kan vi ikke det, da den er en tangent i sig selv. Før der havde vi at gøre med en funktion og en graf, som var smooth,
Men det har vi ikke her. Og for at bruge Newton-Raphsons metode, så skal vi altså kunne differentiere den. Yes. I dette eksempel, der har vi at gøre med en funktion, som har asymptote i x-aksen. Det vil sige, hvis vi prøver at gætte på vores punkt til højre for vores maksimum, så vil Newton-Raphsons metode blive ved med at lede efter et nulpunkt, som aldrig findes, netop fordi vi arbejder med en funktion, som har asymptote i x-aksen. Til gengæld kan man godt finde nulpunktet, hvis man gætter til venstre for vores maksimum, så finder den nulpunktet hernede. Yes. I dette eksempel, der har vi at gøre med en funktion, som har asymptote i x-aksen.